tid, vi deler i dag. Det er jeg meget, meget taknemmelig over. Jeg ved godt, det er svært, og det berører jer dybt. Det berører os også. Det berører mig dybt. Og jeg kan love jer, at vi arbejder videre med de forskellige spørgsmål, og har jo også det fælles ønske, at med en egentlig sådan historisk udredning af vores relation mellem Grønland og Danmark, så vil vi få et nødvendigt kig ind i vores fortid, og for dermed også kunne skabe et bedre fundament for vores nutid og for vores fremtid. Så tak for, at I er mødt frem, og tak for, at I deler, og alt det bedste, både for jer og for jeres kamp. Også for alle dem, I kæmper for, og du har jo helt ret, nogle af dem er her faktisk ikke mere. Men dem skal vi også huske en dag som i dag, og i det arbejde, der ligger foran os. Så tusind tak, og jeg glemmer ikke. Det lover jeg. Tak skal I have.